Sidste gang jeg lavede en, hvad kan man sige, stor pack opening, det var helt tilbage under Team of the Year. Well, mine damer og herrer, som I selvfølgelig altså var klar over, så er det blevet Team of the Season nu. Og ikke bare Team of the Season, vi har Team of the Season League on. Vi har literally Messi, Mbappé og Neymar Jr. Tre spillere, som vi selvfølgelig skal prøve at pakke i dag. Så ja, jeg har loadet op en masse FIFA points. Nogle af dem har jeg stået i forvejen, fordi de skal bruges til draft. Så jeg kommer ikke til at bruge alle sammen. Men vi går ind i butikken her og kigge. Og det er også, jeg er faktisk lidt tvivl om, hvad jeg skal gøre her. Fordi, som I kan se her, der er selvfølgelig de her gode, gamle promopakker. Vi kunne selvfølgelig også gå ned og købe, den her for eksempel. Vi kunne også købe her. Det kunne være spændende, kunne det ikke? Grineren. Sjovt sagt, Kraus. Fucking genialt sagt. Ja. Men nej, som I kan se her, altså det er sådan, at der er de her... Ja, der er en masse promo packs lige pt. Der er vitterligt 100k packs, og jeg har det bare sådan lidt... Der man kan åbne 6 af dem i alt. Hvis jeg åbner alle 6, jamen, så har jeg næsten brugt alle mine fucking points til at starte med. Så jeg ved ikke, om man sådan skulle prøve at åbne et par af dem måske, og så prøve med nogle af de her andre packs. Der er den her for eksempel, hvor du får ja, den 50k pack plus en guldspillerpack. Jeg har ikke rigtig sjovt, hvordan fanden det fungerer egentlig, men det ser ret insane ud. Jeg ved ikke, hvad fanden vi gør. Men altså, jeg vil heller ikke bare ikke sådan åbne, ja, som sagt 6 af dem her, og så har jeg allerede brugt sådan 12.000 4 points, som er basically næsten alt dem jeg havde at bruge, så jeg ved det sgu ikke. Man skal ikke bare ligge ud med den måske. Lad os gøre det. Lad os ligge ud med den en gang her. Som sagt, Team of the Season er ude. Det skal selvfølgelig fejres med en genial pack opening, og hvilken anden bedre måde end at starte ud på ved at åbne en ja, 100k pack. Og selvfølgelig få noget godt i den også, fordi det ved vi jo alle sammen godt vi gør, right? Oh, vi får. Hey, fun touch. Let's go. Well, han er fra... Hey, han er fra Genk. Well, man kan sige til gengæld... ja, nogle gange så er jeg faktisk sådan ret overskåret, og så mangler jeg selv på kanalen. Hvad fanden er det for nogle skøde jokes, jeg laver? Oh well, vi starter ud med en touch, prøv at høre, det er fandme decent, altså, og som jeg faktisk vil prøve at sige, uden at lave en joke ud af det, altså, til gengæld, det er en touch ligegyldigt hvad, 91 rated, det er faktisk en ret decent start, det her, og der ligger også lige en lille trend, okay, en Jadon Sancho, så der er en højt rated kort i herude, i, well, i duplicate, jeg håber, der lå noget bedre, men okay, det er også fint, we move, vi tager det, men det er faktisk en decent pack, at lægge ud på, vi kan prøve at lave den her 50k pack, skal vi prøve at tage et par af dem, det kunne egentlig også være decent. Altså, fordi det har faktisk været en decent start, så lad os håbe, vi kan fortsætte det. Team of Season i den første pakke er en rigtig god start. Her der får vi så, well, vi får en manian af det, må det være, af Kimon fra Milan. Okay, well, det er sådan hurtigt, ret hurtigt, det gik ned igen i hypen der. Hey, vi får Lozano inform, ja tak. Og så får vi også den her, altså, en spillerguldpakke. Altså, I guess det er noget, right? Jeg tænker lige, vi tager lige... To flere af dem måske. Jeg ved ikke hvad fanden det er jeg sidder og laver herinde. Men vi tager i hvert fald lige en til at starte med. Og vi får en walkout. Ja tak. Thomas Müller, Toni Kroos måske. Toni Kroos, okay. Vi får en walkout. Vi tager det. Han er duplicate. Jeg har ham allerede i klubben. Så ja, men altså igen 88 rated. Ikke så dumt igen. Og der kan sagtens ikke flere banger spillere herinde. Der kunne også ligge absolut ingen banger spillere udover Toni Kroos. Okay. Well, det er sgu også uheldigt, det må jeg selvfølgelig sige. Nå, men ikke andet, vi tager lige en til af dem, og så kan vi prøve med de der spillerguldpakker, man også får ved siden af i hvert fald. Så jeg vil tage den næste, og det der er bare et board igen, okay? Det var ikke så godt. Thiago Silva måske, som vi også literally packede i den der insane 100k pack, vi fik til at starte med. For fuck's sake. Nå, men som sagt, husk på, at de her har vi vitterligt bare fået gratis med som en del af de der 50k packs. Så man kan sige, hvis vi får noget godt her, jamen så er det jo tænkt en del af de pakker, så det er bare free packs. Well, men don't believe det vil også okay. Eller noget? Ikke rigtigt. Men så er det godt, at vi har endnu en, vi kan åbne. Oh no, mind, den var også shit. Men så er det selvfølgelig godt, at vi har en til. Ja tak. Og for fuck's sake. Stop lige en halv. Det her, det er en fuldstændig vanvittig pack-opening. Der er masser at se nu, så please ikke gå væk fra videoen. Jeg vil bare lige hurtigt fortælle jer om dagens sponsor, Eneba.com. Jeg har nævnt dem mange gange før, og jeg gør det simpelthen igen. Det er selvfølgelig betalt og sponsoreret, det her skal siges. Men ja, Eneba.com er en fantastisk hjemmeside. I kan se det på skærmen her. Det er videre lidt nemmest, hvor du kan købe alt til alle. Du kan købe fucking Gran Turismo 7, hvis det er det, du har lyst til. Men du kan også købe det, jeg faktisk gjorde literally til den her video her. Der gik jeg ind på Eneba.com, og det er ikke noget, jeg siger igen. Jeg er ikke betalt for at sige det her specifikt, men jeg skulle have nogle FIFA points. Så jeg gik ind her på Eneba.com,
gift cards, PSN gift cards. Jeg købte to af de her 400 kroners wallet, så jeg fik 800 kroner på min wallet, og jeg endte med at betale, hvad, sådan 700 kroner eller sådan noget i den stil for det. Super genial fucking tiltag, de har lavet her i Nebe.com. Det er next level, og jeg laver ikke sjov. Igen, jeg har ikke betalt for at sige det her. Altså, det er bare mig, der har købt det her som helt almindelig kunde hos dem. Jeg fik vitterligt min gift cards efter sådan et minut eller sådan noget, så kunne jeg bare indtaste dem på PlayStation Network eller på PlayStation Store. Jeg fik pengene med det samme. Jeg kunne lave den her pay-opening og få nogle fede timer til sådan, som I selvfølgelig skal til at se nu her. Så ja, bare lige skud til nebe.com. Link som altid nede i beskrivelsen. Husk, I kan bruge rabatkoden KRAUSESFIFA for 3% rabat. På den måde så støtter I mig personligt direkte, og det sætter jeg utrolig stor pris på. Men ja, mine damer og herrer, lad os bare komme videre med videoen. Nå, vi kan sige, at det vi har haft mest succes med indtil videre, det er de her, den her ja, 100k packs, så hvorfor ikke bare prøve at springe ud en endnu en af dem? Altså, why not? Lad os se, kan vi holde farten op? Well, vi får en walkout, vi får, jeg skulle sige, det var Bruno Fernandes, det så Bernardo Silva i stedet for, okay, ja. Well, det er stadig okay, så kan fifth rated, come on, ligger der noget andet skjult, en lille, der ligger en Christian Eriksen, my fucking guy, men udover det, nej, ikke noget af det helt store, okay, men jeg tror det er vejen frem de her 100 kopeks, hvilket bare er sådan lidt træls, fordi, I mean, hov, jeg kom til at sætte en for meget op, fordi problemet er bare sådan lidt, altså igen, vi har vitterligt 9.000 points tilbage, og husk på, at jeg havde 3.000 stående i forvejen, så vi har faktisk kun 6.000 points tilbage. Men altså, hey, YOLO, fuck it, vi gør det, vi åbner fandme en til, kom så, come on EA, bring the goods, lad os se, hvad I har til os, giv os endnu en touch, vi tager en walkout i stedet for, okay, endnu en walkout. Er det Verratti? Han er ikke engang touch, vi får en PSG-spiller. Når der er Liga en Team of Season, og så får vi selvfølgelig en, der ikke engang er i Team of the Season. Det er kriminelt EA. Det kan I simpelthen ikke tælle, at Cedric har en inform. Cedric har simpelthen en inform. Hvorfor har Cedric en inform? Der er noget totalt overraskende, der er sket her. Jeg aner ikke, hvordan det er sket, men big up Cedric har fået en inform. Simpelthen. Vi fik Martes, Vardy, Depay, Shoshino. Faktisk en del højrated spillere i pakken der. Det må man selvfølgelig også lige huske at tage en mente, men udover det. Jeg kan ikke fatte, at jeg gør det her, men prøv at høre, fuck it. Vi har tre af dem tilbage. Det er lige før, vi bare burde sådan åbne dem. Næsten alle sammen. I guess, vi prøver lige med en til. Vi snupper lige en til. Come on, EA. Show us. Ja, tak. Come on, team of the season. Oh my. Nuno Mendes, mine damer og herrer. Okay. Jeg efterspurgte en team of the season fra fucking PSG, når vi fik Verratti. For så får vi Nuno Mendes. Eller Nuno Mendes, selvfølgelig, men det kender man hans rigtige navn, sorry, altså. Okay, let's fucking go. Det er sjovt, at jeg ikke har tjekket, hvem der er i touch. Så jeg ved ikke engang, de kurser, der er en eller anden fra fucking Saudi-Arabiske Liga, vi fik i stedet for, altså, som var totalt trash, men det er fandme i orden. No way, han ikke går for et eller andet. Han er jo basically en af de bedste venstrebacks i spillet. Det er jo faktisk insane, det der. Men vil du tage lige et øjeblik, lige appreciate den pakke der. Well, vi har kun set en, der spiller indtil videre. Det kan være, der ligger endnu bedre i endnu, eller ikke endnu bedre, men andre decent spiller i. Lad os komme ud og se, hvad der ligger i hvert fald. Det kan være, der gemmer sig et eller andet. I egentlig har krydret den med. Inform Jack Harrison. Why not? Okay. Kan vi vide, han går for noget egentlig? Nej, glem jeg spurgte. Nu er det Mendes, lad os se, hvad han går for. Ja, 100k minimum. Ved du hvad, det er fandme i orden. Det er fandme i orden. 100k var der budt der i hvert fald. Så det ligner sådan, han går for sådan cirka der omkring. Ved du hvad? I will take it, og vi får Morata også. Ja, yeah, tak. Come on, man. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg lige var så hype for den del af det, men here we are. Se igen, de her 100k packs, de leverer altså. Så det er også bare sådan lidt, det er derfor, det er sådan, altså, jeg har lyst til bare at åbne dem alle sammen, fordi, altså, to be honest, indtil videre, det er faktisk ikke noget sådan katastrofalt føler. Altså, det er to touch packet indtil videre i de her 100k packs, og vi har to af dem endnu. Så ved du hvad? Lad os gøre det. Why not? Kom så, EA. Kan vi fortsætte den gode steam? Giv os endnu en team of the season. Eller bare et board. Det er også fint. Det er også okay. Det er Fekir. Okay. Well, goddammit. Vi får simpelthen lige to informs. Jamen prøv at høre. Vi har en af dem tilbage. Er det ikke bare, at vi også åbner den også? Altså, igen. Vi kan lige så godt gøre det. Selvom, well, det var egentlig det, jeg ville have gjort, fordi jeg er egentlig nede på det antal FIFA points nu, som jeg sådan var på, inden jeg tilføjede points. Fordi jeg skal bruge dem til at bygge drafts, som sagt. Men ved du hvad, prøv her. You only live once. Der er kun team of season én gang om året, og det skal faktisk, men vi får endnu en! Let's fucking go!
Okay. Ja. Det der, altså, der ser du ret hurtigt, hvordan man kan gå fra at være heroppe, peak i livet, til at være hernede på sådan et sekund. Jeg ser, der kommer en touch, og så fordi jeg crawler den videre lidt inden. Jeg tænker, ja tak. Og så får vi... Shakir. Der må være nogle tyrker, der er på kanalen, der lige kan hjælpe, hvordan man udtaler det navn der. I'm so sorry. Well, det er en Timo season. Det var også tredje den her pack opening her. Det er ikke dårligt som sådan, men altså... Det er ikke, fordi det er vanvittigt godt. Vi får to PSG-spillere, og ingen af dem er Team of Season. Are you kidding me? EA. Hvorfor skal I gøre det her? Altså, der er bare ikke nogen grund til det. Der er simpelthen ikke nogen grund til det her, EA. Jeg tror, vi var gode venner. Men hey, det, ved du hvad? Det er en Team of Season. Det er en Team of Season. 88 rated. Altså, som en klog mand vil sige, det er god foder. Skulle vi måske så ikke bare lige hygge os til sidst med at åbne to af de her stjernespiller guldpakke. Vi går med to, og så har vi 75 points, så vi kan åbne en sølvpakke også. Ja, I bliver forkælet i dag derude, mine damer og herrer. Jeg ved det. Men det tænker jeg, skulle vi gøre. Vi skal bruge alle FIFA points. Jeg skal jo nok smække nogle nye ind, så jeg kan lave en masse drafts. Det er ikke, fordi det gør nogen forskel anyways. Lad os bare få det gjort. Lad os hoppe ud i den første, mine damer og herrer. Lad os se, hvor mere I har gemt. Bare en lille sidste overraskelse i posen. Vi får en walkout. Thomas Müller. Ja, hver gang det er walkout, og det er tysk, så tænker man bare instant i Thomas Müller. Det var også ham, jeg prøvede at call før, hvor det var Toni Kroos. Den her gang, der var det Thomas Müller, mine damer og herrer. Big up, my G. Og ligger der noget andet spændende? Der ligger faktisk absolut intet andet spændende i. Okay. Nå, men med det sagt, så har vi en, som sagt, Team of the Season pack. Eller Team of the Season pack til... Nice, jeg får det til. Jeg har simpelthen allerede solgt den. Der kommer til at ligge en Team of the Season her. Jeg har predicted det nu. Team of the Season. EA, vi skal bare give mig den med det samme. Big up. Kom frem med den. Ja tak. Hvad vi tager en walkout. Det er også fint. Spansk. Center midt. Er det Parejo? Nej, det er faktisk Thiago. Okay, 86 rated, det er heller ikke så dumt. Og igen, potentiale for måske en lille bitte smule krydderi ekstra i pakken. Nej, det var der. Nej, der var faktisk ikke noget. Der var faktisk ikke noget krydderi. Det giver os en dansker og to englænder. Altså det er definitionen af ingen krydderi overhovedet. Altså det er de to folkefærd, der bare ikke kan finde ud af at krydre deres mad. Så der er ikke noget krydderi i pakken her, desværre. Vi får, ved du hvad, vi får faktisk. Vi må så også give dem, vi får altså fire... spillere fra Spanien og en enkelt fra Mexico. Det er altså, når der er noget krydderi. Der er noget krydderi der. Nå, jeg skal selvfølgelig heller ikke lige snydes for en premium sølvpakke, nu vi er her. Vi kan jo lige starte med smooth kicks pakken. Vi kan jo lige tage den først. Lige se, om der faktisk er et eller andet værd at få. Ikke at jeg har nogen som sagde, om der skulle være noget værd at få, men vi får da en Okamoto. Det er ligesom ham der flodhesten fra Madagaskar, ikke? Moto. Same, det er close enough. Nå, lad os rent faktisk lige åbne en ordentlig en af dem til at runde af på festfyrkeriet med dem her. EA bringer det. Boom. Vi får en... jeg har en baks. Der skulle ham der... der er der andre, der skulle have deres taxisbaksmål mod Chelsea for Brighton, var det ikke? Ja. Det er de små glæder, jeg lyder jo. Selvom det er ikke noget, der gjorde mig særlig glad. Det er faktisk et virkelig trist øjeblik. Hey, altså, not gonna like. Det var faktisk en super, super fin godkendt pack-opening, det her. Altså, tag betrækning af, at jeg nærmest bare flyder alt pointsene afsted på de der 100k packs, hvor vi får hjælp. Vi får 3 Team of Seasons, et hav af informs, hav af walkouts, og vi kan også bare lige hurtigt se nogle af de spillere, der skal på transferlisten her. Altså, og så husk på, alle dem, jeg gemt i klubben, og som også var højt rated. Trent, Sancho og sådan nogen, så... Alt i alt vil jeg faktisk sige, det har faktisk været sådan okay, altså det har ikke været katastrofalt, ikke fordi det har været wow, insane. Den der Nunumenti synes jeg til gengæld er det rimelig godt på, så overordnet set, faktisk virkelig tilfreds med, hvordan det har gået. Så ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Alt jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere, og vi ses.